smukke, Claus. Har du bulcreme i håret? Ja, det har jeg da. Kan du ikke se det? Ja. Det eneste, de så redder, det er kameraet, ikke? Ja. Ja, så skal jeg lige vende det om, når jeg falder, ikke? Smil du på, Sissel? Søren, kan du ikke lige præsentere din motorcykel? Hvad er det? Det er en 125? Det er en 125, ja. Ja. Det er en 2-tons. Ja. Med men det er en 3-gears, ikke også? Jo. Ja. Det kan du se på første, anden, tredje. Ja, korrekt. Og så er det hårde gummihjul. Det er det, ja. Ja, det er det, man kalder elastikhjul. Punkterfri, ja. 9 heste. Det er det, der står. Det står lige der. 0,9. Ja, der er lige lidt under 9, fordi du siger, der mangler. Ja, der mangler lidt, ja. Og hvad med din, Jakob? Ja, det er Suzuki med 1000 TL1000 med 1000 heste. Ja, med 1000 heste. Ja. Og en kalv til at styre den. Æsel. Æsel. Ja, den er god. Flot. Herr Winter, kan du præsentere din motorcykel? Hvad er det for noget, du kører på? Det er en 2,5 Honda 2,5. Ja. Og den har så 13 heste. Det er 6, ja. Ja. Og den er fra 62. Ja, og det var jo Magic Gear, ikke? Det var det, ja. Ja. Så jamen det er fint. Og det er remtræk, ikke? Jo. Ja. Har du taget billeder af min frem? Skal vi have det hele med? Ja, det er sådan, at man sidder. Nå ja, det er ligesom på en Harley, ja. Ja, det er filtret på gearskiftet. Nå, jeg troede, det var brændstoffilter. Ja, det er på gearskiftet. Nå, okay. Så filtrerer den gearne lidt. Ja, det er okay. Er det højre eller venstre fod, bruger til det? Det kommer på vej, du kører. Nå, okay. Gud ved, hvad vej vi skal i dag. Og så har vi lige Sørens Honda. Og det, ja, det må være den kraftigste maskine på turen. Ja, den er gået fra 50 kubik til 75. Ja, du borede den op og fik 4 nye øldåser til den, hører jeg. Ja, og der står Hansa-kraft den er stadigvæk på den, fordi det Ja, er sejt. Ja, der er noget med, at de siger, at en Carlsberg, den ryger nemmere ned, men lad det ligge. Ja, den ryger nemlig ned. Ja, jeg tror, vi stopper her, ikke?